Velkommen tilbage. Mange tak igen. Jeg ser dig som en, der er velforberedt. Ja. Og klar på at lære det at filme og tage billeder. Ja. Så jeg kunne rigtig godt tænke mig at have dig på mit team. Er det noget, du kunne tænke dig? Meget gerne. Tillykke. Mange tak. Ja, tillykke med jobbet. Tak. Tillykke. Tak. Tillykke med jobbet. Tak for det. Siger tillykke. Du er ansat. Ja, tak. Tillykke. Det er dejligt. Ja, tillykke. Jamen, tillykke. Du er ansat. Ja, tak. Ja. Tak.